Miss Universe, Miss World, Miss Bikini, Miss Leisure World, Miss Galaxy og Miss Supranational. Der er masser af skønhedskonkurrencer, som unge modeller kan deltage i. Nu giver BT TV dig et smugkig ind bag kulisserne. En skønhedskonkurrence strækker sig gerne over flere uger. Her tager skønhederne rundt og deltager i forskellige arrangementer og indlagte konkurrencer inden finalen. Her er vi til Best Body-konkurrence i Miss Supranational-konkurrencen for nylig. Her deltog danske Josefine Helbrandt. Inden finalerne skal modellerne ofte træne sammen. De skal levere, når publikum i salen og tv-seere kigger med hjemme i stuerne. Og selvom der kun er tale om træning, skal håret sidde perfekt. Josefine Helbrandt fortæller, at man som deltager i en skønhedskonkurrence kommer meget tæt på de andre modeller. Alle er langt væk hjemmefra, og oplevelserne undervejs gør, at man knytter et særligt bånd. Ifølge de modeller, som BT TV har talt med, er det drømmen om sejr, udsigten til unikke oplevelser og eventyrlyst, der får modeller til at deltage i disse konkurrencer.